Og vi skal videre til årets fiske- og skaldyrsoplevelse. Årets fiske- og skaldyrsoplevelse gives til en restaurant, der byder på en rå og uforfalsket velsmag af friske fisk og skaldyr, og samtidig formår at tilberede og garnere dem, så de udgør unikke smagsoplevelser. Årets fiske- og skaldyrsoplevelse uddeles i samarbejde med Fiskerikajen. Og det er jo Fiskerikajen, som er samarbejdspartner på den her pris. Jeg skal lige høre, om vi har Hjalte med os fra Fiskerikajen. Hallo. Ja, det er hej. Hej Hjalte. Hej. Hvad betyder det for jer at samarbejde omkring den her pris? Altså, det er jo meget oplagt for os lige at være med til at samarbejde om den her pris. Fiskerikajen er grundlagt af en fisker og to kokke, og de fleste af os derude er kokke og har selv stået i køkkenerne. Og vi elsker restauranterne, vi elsker branchen, og det er jo klart, at det er fedt at være med til at hylde dem, som lige netop vælger at fokusere på fiskeskaldyr. Så det er vi meget, meget glade for. Tusind tak for det, Hjalte. Og nu skal vi så have afsløret de nominerede. De nominerede i årets fiske- og skaldyrsoplevelse er Jordnær, Vesterøl og Svinkløv Badehotel. Lad os bare få spændingen udløst. Vinderen af årets bedste fiske- og skaldyrsoplevelse er Jordnær. Og har vi Erik og Tina fra? Vi har Erik med fra Jordnær. Ja, det er jeg, og nogle børn i baggrunden. Det er jo mandag, det er fridag. Tillykke med prisen. Hvad siger du til det? Vi er mega stolte. Mega stolte. Ja, har vi lige den bedre halvdel. Den bedste halvdel. Vi er jo mega stolte, fordi vi fokuserer jo på fisk og skaldyr som vores overordnede hovedprodukt i restauranten. Og så få en pris for det, og få at vide, at det vi laver, det er noget af det bedste. Det er jo altid rart. Og så specielt, når det bliver overragt af Fiskerikajen, som vi har så tæt samarbejde med, vi leverer bare altid den bedste vare. Og altså, det her respekt for havet, tema, som bare går igen, også helt ind til gæsten. Det er vi jo super stolte at være over en del af. Altså, det er jo helt vildt. Og det er sådan en fiskerevolution, der er gang i her i Danmark, fordi vi får bedre og bedre fisk, og vi får bedre og bedre adgang til det. Og det får vi jo kun i kraft af de her dygtige fisker, vi samarbejder med. Så det er vi mega stolte af. Det kunne ikke være bedre. Det er godt, det er fuldt fortjent. Jeg tænker, jeg også gerne lige vil høre juryen fortælle, hvorfor det er netop jer, der løber med prisen. Den kommer her. På Jordnær har de taget et valg. De har sagt, at vi kører rent maritimt. Og det kunne godt gå hen og blive en vildesag, det bliver det ikke her. Det er en komposition, der med de retter, der serveres, bringer dig igennem et helt smagsunivers fra først til sidst. Og når du har afsluttet måltidet, et stort måltid, så går det op for dig, at hver eneste rets smageunivers har kaldt på det næste, som skaber en sammenhæng. Sådan kan man for eksempel opleve, at der er en hummercreme med syltet asparges og en grape emulsion, der jo har en friskhed og en lethed, og på mange måder, bortset fra grapen, en nordiskhed, hvor man så bagefter møder en kongekrabbe, hvis sås er smagt til med vadovang, det indiske særlige krydderblanding over fra østkysten fra Pondicherry. Man laver en sprød vaffel, hvor man kommer en rejecreme ind i og topper op med bagerte kaviar. Det er hele tiden fra blødt til sprødt, fra surt til salt til umami. Og den der rejsebalance gør, at den totale fiskeoplevelse, det er som om man selv som en fisk har taget en verdensomsejling under havet. Erik, sæt nogle ord på, hvordan er det at høre så stor ros fra Helle Bonham Carlsen? Det er stort, altså, man kan jo se det på smilet. Det er da fantastisk at få en anmelder, som har haft nok restaurantbesøg under Vesten. Og, altså, og man må sige, at vi er bare ydmygte. Vi er bare stille og glade. Vi er lykkelige for, at den der mission, vi har sat os for, at den bliver anerkendt. Jeg er sådan helt lidt tom på ord, fordi det er en stor aften for os nu. Det bliver sjovt at ringe til teamet på FaceTime her lige om lidt og fortælle, at det var os, der løb med den her. Så tusind tak. Ja, og, selv tak. Og, ja. Selv tak. Og stort tillykke med prisen. Vi glæder os til at overrække både diplom og præmie til jer.